Sådan, Tonse. Hvad gør du, når du, som os, har en masse gamergear, som ikke længere virker? Du smadrer det i 1000 stykker, og så laver vi et super custom keyboard. Vi skal have lavet en gave til Sigge. Som du kan se, så har vi en masse gamle gamergear, som vi kan genbruge. Så nu splitter vi simpelthen bare det hele ad, og så støber vi det om til det fedeste keyboard ever. Jeg har en idé. Okay, kom med. Vi skal i hvert fald have noget i halv. Og så kan vi lægge det ned i blenderen jo. Altså, jeg tager lige briller på, fordi jeg... Fordi nu går jeg altså amok. Det kan jeg godt love dig for. Hørt, du har gjort det. Det blev mega... Det her, det skal man selvfølgelig ikke gøre derhjemme. Okay, roligt! Sådan! Sådan! Ahamas! Så er det. Jeg gad godt at have den her. Hvem skal ikke have en diamant? Easy. Pop. Ja. Jeg tager den. What? Ja, der sker noget nu. What? Det er flot. Det, du hælder i nu, det bliver til epoxy. Det bliver hårdt med tiden. Så vi kommer til at kunne se alt det, vi propper ned i. Men du kan godt se, det er jo ret gennemsigtigt. Eller... Ej, det stinker! Ja, men jeg tager... Ej, det stinker! Det her, det skal man heller ikke gøre derhjemme. Ikke uden sine forældre i hvert fald. Glitter. Mere glitter. Og mere glitter. Og så har jeg også noget frugtfarve. Det skal vi passe lidt på med, fordi man skal jo stadig kunne se alle de fede ting, som vi propper i fra alle de her keyboards og muser, som ikke virker. Ej, okay, den er faktisk flot. Det ligner altså lidt fiskefoder. Prøv at se her. Fiskefoder? Har du ikke haft en fisk? Nej, det har jeg heller ikke, men jeg ved det. Slap lige af med så meget. Hvad mener du? Ej, det er flot, prøv at se. Og nu rører du rundt i den. Okay, ellers kan du sige B om. Nej. Du er min rørmester, så Ria, kom nu, altså! Utrolig opførsel. Ej, rolig. Det var en halv flaske. Åh, nej! Prøv nu, fordi den er jo stadig gennemsigtig. Jeg har jo ikke kunnet se forskel. Men det kan godt være, fordi jeg er farveblind, så jeg kan ikke se blåt. Er du farveblind? Ja, altså, er der noget blåt i? That is very nice. Ja, prøv at se, det er mig, der putter farve i. Du er rørmester, jeg er detaljemester. Detaljemesteren, okay. Det er helt varmt, det her. Er det varmt? Ja. Ej, det er det Skal jeg bare hælde lige? Det er halv for pokker. Ej, det er flot. Der var også mere, end jeg troede. Holy moly. Det er vildt flot. Altså, prøv at høre, hvis I ikke blev glad for den her gave i går. Så går vi fuldstændig amok. Så er der pynte ting. Okay, Tante, jeg synes også, det her det ser sygt nice ud. Det gør det. Var det varmt også for fingrene? Det er sådan lidt varmt. Der er også en musehjul her, og Sigge, han elsker mus. Det gør han, og han hopper jo på scrolling. Jo. Så det er måske også et godt signal. Den. Men noget af det der, vi fik rigtig ødelagt, det kunne også være fedt at få hældt i. Wow! Ja. Oj, nej, jeg har en idé der. Ja, jeg så også lige den der, den er mega fed. Mupti. Ja. Tror du, jeg kan lave et S med den her? Jamen, så skal du også være rigtig god. Vil du se, hvor god jeg er? Ja, det er... Ui. Ja! Det ser godt ud. Ej, det er varmt, det her. Det kan jeg. Det ved jeg ikke, hvordan jeg har det med. Prøv at se, hvor blåt det bliver nu. Hvorfor er det, det bliver blåt nu? Ja, det var ikke blåt lige før. Nej, det var... Ej, det er faktisk rigtigt. Ej, det er fordi, det er ved at større med. Vi har travlt, Tonse. Jamen, ja. Ej, Tonse, det ryger. Prøv at gå væk og se. Nej, det er det, jeg siger. Det bliver voldvarmt, jo. Nej, jeg går nu. Begynder at fyre noget i nu, fordi nu begynder det altså at størkne. I kan godt se, hvordan det arbejder. Så, nej! Prøv at se! What? Det er ikke engang nå det. Jo! Prøv at se! Det kan ikke. Det er allerede ved at størkne, men det tager faktisk 3 dage, før det er helt størknet. Så jeg tænker, kunne du ikke holde øje med det så længe? Hva? Og så ses vi om 3 dage. Skal jeg sidde og kigge på det der? Ja, Tonse. Maria! Kom
Kom, Sigge, du skal se, hvad mig og Tonse vi har lavet til dig. Vi har lavet en gave til mig. Er det her gaven? Ja. Det er gaven, der. Ja. Hvad er det? Det er et custom made keyboard. Er det her et custom made? keyboard? Kan du ikke se det? Prøv at se, hvor sej den er. Det er en mus. Jeg kan se, der er en mus. Ja, og der er en, jeg har lavet en chain. Men det her er ikke et keyboard. Nu er det et keyboard. Den er blevet meget flottere, end jeg troede. Man kan ikke se. Der er kæde. Er du ikke glad for den? Det ligner, at du har frosset mosevand ned. Det var Tonses idé. Så det er ikke en gave for dig længere nu? Du melder dig ud af gaven. Nej, altså, jeg har bare hjulpet ham. Du er glad, ikke? Sigge er mega glad for gaven, så værsgo. Er det en gave, det her? Hvorfor er du så sur? Kan jeg godt knække den? Den er jo knækket over det hele.